Goddag og velkommen. Jeg sidder og spiller Minecraft. Det står her, som jeg gjorde sidst, og det her det er mit singleplayer map, hvor jeg allerede har optaget, jeg tror det er 2 videoer fra. Men desværre så gik jeg lidt kold i det, så der er ikke rigtig kommet nogen video ud. Det må jeg undskylde, men ja, jeg havde alt muligt jeg skulle nå. Jeg skulle, altså den dag, hvor jeg havde forventet at lave det, der skulle jeg til fødselsdag lige pludselig, og så skulle vi, og så den anden dag, jeg havde planlagt, der skulle vi til et eller andet ind i Aarhus og alt muligt. Så derfor er det ikke rigtig blevet til noget, og så har jeg heller ikke rigtig haft lyst til at spille Minecraft så meget. Så derfor har det ikke rigtig været så aktiv herinde, men nu vil jeg i hvert fald lige få optaget i hvert fald 2 episoder, så der i hvert fald kommer lidt ud. Så og vi vil egentlig bare gå i gang, og ja, jeg kan se, jeg har et sværd, der er rimelig udlagt der. Ja, sidst så fik jeg da bygget mig OK op, og ja. Hvad skal vi have? Vi skal nok have noget af det her. Sådan der. Så skal vi nok lige have en pickaxe. Og det vil jeg faktisk gerne lige have noget sten til, hvis vi har det. Det har vi. Dejligt. Godt så. Tror jeg, vi laver endnu et sværd for at kunne beskytte os lidt mere. Så starter vi bare med at bruge det der smadre, og så tager vi det andet bagefter. Godt så. Hvor fanden var det, jeg havde stenet? Det var der. Og jeg tror egentlig, nej. Jeg skal sådan set have en økse. Som tror jeg godt, vi kan bygge 2 af. Fordi ja, nu er det jo nogle OK store træer, jeg skal fælde, og de her økser, de er ikke de bedste. Men jeg regner også med, at der kommer en Eurotruck Let's Play på min kanal, og det bliver nok mest multiplayer, fordi at ja, jeg har lige fået multiplayer, jeg kan rigtig godt lide multiplayer, så hvorfor ikke? Nu skal vi se her, nu skal vi jo gøre det på den måde, jeg plejer, for at komme ordentligt igennem det hele. Og som sagt, I må undskylde, at der ikke rigtig er kommet noget ud her fra Minecraft Let's Play. Men ja, jeg har ikke rigtig haft lysten, og så har jeg heller ikke rigtig haft tiden. Så ja, men jeg kan se, at det er rigtig mørkt for jer. Det kunne jeg måske lige få gjort noget ved. Video settings. Nej. I må lige leve med, at det lige hurtigt er så mørkt her. Jeg kan se, at der er en af mine venner, der spiller Fallout. Det er også et ret fedt spil. I hvert fald er, hvad jeg har fundet ud af. Og ja. Men nu er det jo snart jul. Og i dag der er det jo mandag. Og den her video, den kommer også ud mandag. Og hvis I tænker, hvad er det for en mandag? Altså, prøv nu lige. Det er den mandag, der er før tirsdag. Som tirsdagen er den 1. december. Og jeg kommer til at lave en julekalender på min kanal. Og I må ikke blive sure på mig, hvis det er, jeg kommer til at glemme det og lave videoer. Men
I skal også tænke på, at det er måske lidt hårdt at lave en video hver evig eneste dag i 24 dage. Det er nok lidt svært at nå hele tiden. Og nogle af dagene der skal jeg også i skole, og så skal jeg sikkert et eller andet, fordi i hvert fald hjemme hos os, der er jul meget travlt tid. Så derfor så kommer jeg nok ikke til at være hele tiden helt opmærksom på, at jeg lige har glemt det, og så kommer det til at være sådan en mindre lang video, fordi at jeg ikke har så lang tid tilbage og alt muligt. Det må jeg undskylde, men jeg gør det så godt jeg kan. Og jeg skal også tænke på, hvordan jeg har det selv. Jeg skal også kunne nå andre ting. Det er lidt vigtigere, det tror jeg også folk de vil være enige med mig i, at det er nok lidt vigtigere at se sin familie og frem og tilbage, end at det skal lave videoer på YouTube. Men vi får lige plantet nogle flere træer her, for vi kan jo rigtig godt lide det træ her. Det kan jeg i hvert fald. Og nu fik vi nogle seeds, kan jeg se. Og den er hele vejen rundt om. Ja, godt. Okay. Den har ikke smidt flere, vel? Det må vi lige tjekke. Den smidt faktisk ikke nu. Jeg tror lige, vi smadrer bunden her. Og der var der lige et blad der. Sådan der. Og ja, jeg håber I vil nyde den julekalender, der i hvert fald kommer. Og Space Engineers, det kommer nok også. Og Euro Truck Simulator, det er også et måske. Men jeg er 99% sikker på, at de kommer, så. Nu skal vi se, hvad skal vi så gøre nu? Kan vi ikke bygge et eller andet på den her? Kan jeg så lige få lov at komme derop? Ja. Sådan der, så kan vi også lige hurtigt tage sådan der, og så lige hurtigt dække den her til, sådan der. Så skal vi næsten også gøre det her i den her side, for det ser nogenlunde normalt ud. Fuck. Det er lidt forkert, det der. Og ja. Jeg snakker måske ikke så meget. Andre vil nok sige, at jeg snakker alt for meget. Det er lidt frem og tilbage. Det er ikke altid, jeg har noget at snakke om, og andre gange, så er det bare. Så kan jeg bare ikke lade være. Så. Og nu er der også snart GG Festival, og nej, jeg skal ikke med til det i år, men næste år, der skal jeg faktisk. Så der håber jeg på at se nogle af jer, og der kan I alle sammen godt gætte, at nej, jeg er ikke en af de der kendte YouTubere, der sidder på YouTube-pladserne og alt muligt. Men jeg er der, og jeg sidder derinde også. Bare ligesom, hvis det var, det ikke var en YouTuber, det var bare normalt. Så derfor så skal I ikke tro et eller andet. I skal ikke have for store forventninger. Det gør aldrig. Det fører aldrig til gode ting. Så. Men ja. Nu vil jeg i hvert fald være lidt mere ops på, at den her Let's Play, den kommer til at køre. Uden at jeg hele tiden kommer til at glemme at lave videoer, så. Men jeg burde kunne finde ud af
hvert fald at prøve. Så. Den her, den går så i stykker nu. Sådan der. Så se her. Og hvad skal vi så? Jo, så skal vi herover på det andet tårnhoved også. Det skal jo ligne hinanden, så. Sådan der. Og sådan der. Sådan der, så kan vi lige fjerne den der. Kan jeg godt bruge på et eller andet tidspunkt nok. Altid godt med genbrug. Så skal vi op her. Og nej, jeg er ikke den der bygger, der bygger alt muligt fedt herinde i Minecraft. Jeg bygger lidt, jeg kan godt lide at dekorere en smule, men jeg er ikke den, der laver alle mulige ting. Det bliver da egentlig ret flot, det der. Det er ikke helt tosset. Så nu gik den her stykke, så tager vi lidt nye. Sådan der. Jeg kan lige lægge resten derinde. Jeg var nok dårlig til at trykke på knapper. Bum. Nå. Nu er spørgsmålet så, hvad skal vi nu? Lige før jeg kan ikke lige huske. Oh my god. Hvad er det nu, man skal kigge på her? Det kan vi så lige så godt sige lige meget til. Jeg tror, at der er allerede en træen, der er vokset. Nå, men det kunne jo være... Jeg kan se noget ørken derovre af. Hvis der man kigger lidt en del under mit sværd her. Eller den der kryds. Det kan være, at vi skulle løbe derover. Det tror jeg, vi gør. Adventure. Jeg skal lige se. Hvordan er det, den er henne? Der. Sådan der. Den sætter vi lige på normal, fordi det må gerne være lidt svært at overleve over alle de der monstre, der kommer om natten. Jeg tror, jeg så nogle svampe herovre. Svampe. Så kan vi også lave suppe. Federe. Men ja. Jeg har også lige en anden ting fra den der, den der infovideo, jeg har lavet, den hedder faktisk info. Og ja, men i den der glemte jeg at få sagt, at jeg synes, at det er lidt mærkeligt, hvorfor det er, at jeg får alle de der sure kommentarer og alt muligt. For eksempel inde på en, der hedder Det Anders Gaming DK eller sådan noget. DK, Det Anders Gaming DK, tror jeg han hedder. Han laver nærmest fuldstændig det samme, som jeg gør. Og han får gode kommentarer, og folk de spørger ham, kan jeg få dine mods og sådan noget, hvad hedder de, og hvor er de, og det er bare det, altså sådan, jeg forstår det ikke helt. Fordi den eneste forskel nærmest, det er, at i nogle af hans videoer, der har han lidt musik på og sådan noget. Og hvis I gerne vil have, at jeg finder noget musik og sætter på, når jeg spiller, så kan I bare sige til, for jeg har musik, der ikke er copyright, jeg godt kan spille. Så derfor så, der er ikke noget problem der. Skal jeg lige se. Nå ja, det skal man fucking bruge det. 3 her til. Eller et eller andet 3 skal man bruge. Nu er jeg ved at sulte, kan jeg se. Det er allerede svært, når det er, man bare sætter den på normal. Kan jeg ikke lige komme op og få det sidste op? Det var dejligt. I stedet for bare at lade sådan 3 hænge i luften. Og ja,
det kommer til at være på et tidspunkt sådan, at mine videoer de bliver opgraderet en del, sådan at det ikke er bare dårlig kvalitet og sådan noget. På et tidspunkt, det er også kun på et tidspunkt, så kommer jeg til at lave vlogs og alt det der. Men det er ikke lige nu. Hvordan fanden i helvede er det nu? Er det sådan nogle, er det dem her, man skal bruge eller sådan noget? Det kan jeg sgu egentlig ikke lige huske. Nå, er det ikke sådan her? Selvfølgelig. Lave. Sådan der. Er det ikke fint? Altså ikke et eller andet, man gør sådan her. Jo. Bum. Nice. Så har vi også lige lidt mad. Det er også dejligt, at man får skålene tilbage igen bagefter. Okay. Lad os løbe på adventure, som nogen vil kalde det. Og jeg skal også ud og rejse her i næste weekend, mener jeg det er. Og det kommer nok til, der kommer nok til at være en vlog, hvor det er, altså når det er flyver og sådan noget. Så det, ja, det håber jeg i hvert fald I vil se. Og så kommer nok også til at være en vlog derhen fra Sverige, hvor jeg skal hen. Så ja, det håber jeg, at I vil tage godt imod, når det kommer. Det er ikke sikkert, at jeg filmer, når vi flyver, fordi at jeg har fået et eller andet at vide om, at når det er, man flyver, så skal mobiler og sådan noget være slukket, for ellers så kan man forstyrre flyets elektronik, og så kan man styrte ned, og jeg har ikke lyst til at styrte ned, så vil jeg i hvert fald hellere lade være med at lave en video, end at slå mig selv ihjel. Det kunne ikke være så fedt, hvis det skulle være ligesom The Forest, hvor man styrter ned, og så lander man nu på en eller anden kannibalø. Det kunne ikke være så dejligt. Men det tror jeg nu heller ikke sker. Men altså, man skal jo altid efter, hvad reglerne er. Og især et fly, så vil jeg i hvert fald gøre det. Fordi at jeg er i hvert fald ikke særlig vild med at styrte ned. Jeg ved ikke, om der er nogen andre, der er enige med mig med det. I mig. Men ja, det kan jeg ikke finde ud af at sige. Om der er nogen andre, der er enige. Men det tror jeg, ja. Det er måske ikke alle, der er enige med mig i, at jeg ikke skal dø, men det er også de der, jeg har fået at vide af en af dem, der også ser mig en lille smule, at dem der skriver hate, det er nogen, der bare gør det, fordi de vil bare ødelægge det for andre. Fordi at han siger, at at de også skriver sådan noget på alle mulige andres videoer. Så derfor så går han ud fra, at det bare er fordi, de har lyst til det. Skal vi ikke prøve at nakke sådan en her? Vi fik blæk. Så kan vi vist male uld eller noget sort. Jeg ved ikke. Jeg er bort til det her, mand. Så må vi jo svømme. Men de her videoer, jeg kan ikke huske, hvor lang tid de var. Jeg kan lige hurtigt tjekke det, hvor lang tid det var, jeg bestemte mig for, at de skulle være. Fordi jeg kan lige gå ind, og så kan jeg lige tjekke her på min mobil. Nu står det hele lige stille lidt. Jeg skal lige hurtigt se her. De blev en 15 minutter. Jeg tror, vi laver den her 20. Jeg er i hvert fald godt over 15 nu. Så nu løber vi lige tilbage, og så kan vi lige samle nogle svampe og sådan noget, mens vi går tilbage. Jeg vil gerne have noget suppe. Suppe, det smager godt. Det gør det også i virkeligheden. Jeg kan i hvert fald godt lide suppe. Især sådan noget tomatsuppe. Det er mega lækkert. Så hvis der man ikke lige gider at lave eller noget andet.
skal lige have en masse svampe. Altså i virkeligheden, der er det jo normalt alt muligt andet, man bruger til at lave svampe, til at lave suppe med, men der er også nogen, der bruger sådan noget som, nu kan jeg ikke engang huske, hvad de hedder, den der svamp, de der slags svampe, man normalt spiser, så man kan få nærmest alle steder. Dem er der jo nogen, der bruger til at putte i suppe og sådan noget. Men ja. Au! Hvorfor slår I mig? Nu vil vi stå være her. Og der er også gået faktisk allerede 21 minutter. Så nu tror jeg lige, vi går ind og lægger tingene i kisten. Og så tror jeg egentlig bare, vi siger hej. Prøv lige at se det der. Det er så smukt. Skal I se her. Er der noget, der skal herind? Det er der... Det er der faktisk ikke. Så vidt jeg lige hurtigt kan se. Nej, det var der. Spottede det lige her til sidst. Var der mere? Det tror jeg ikke. Sådan der. Hvad var det? Det var mushrooms. De kan få lov at ligge der. Og den der, den kan få lov at ligge der. Er der ellers andet, der skal herind? Det ser ikke sådan ud. Så den får lov til at være der. Og de her får lov til at være her. Den her. Nu gør det hurtigt. Jeg overgår ikke lige at blive dræbt bagfra det pludselig. Det er ikke lige det, jeg har lyst til. Sådan der. Hvad er det? Godt så lægger vi lige hurtigt alt mit udstyr herinde også. Og det her skin jeg har, det er stadig ikke et jeg selv har lavet, det er et jeg har fundet. Så. Men nu er der allerede gået næsten 23 minutter, så jeg tror vi siger tak fordi I så med. Hej hej.